Ja, velkommen og goddag til Lukas og Philips' taleprogram her på Lukas' værelse. Jeg vil nu snakke om en episode i, det er ikke nu, det var for små 2 år siden. Det var på en klub, der hed Vestgården. I dag så går vi så på noget, der hedder Barkens Hjerte. Ja, lidt dårligt til, men sådan er det. Det var for omkring 2 år siden, hvor vi var på en lejrskole oppe i, jeg tror det var ikke så langt væk fra, det var cirka 35 km fra Næstved, nord for Vesten, syd for Næstved. Og der havde en af vores venner, han havde en farfar så meget en, man kan godt sige en kæmpe bondegård. Og der var vi så oppe i, jeg aner det ikke, det var omkring jeg tror en uge, ikke engang en uge, 3 dage eller sådan noget. 3 røvforfulede lortedage, sådan nogle rigtig perkerdage, sådan noget man ikke gad at bruge tid på. Men vi var i hvert fald deroppe, og jeg var deroppe sammen med ham her. Prøv at komme frem her. Jeg var der sammen med ham her og nogle andre. Han hed så Lukas Markusen, og mit navn er Philip Wieland. Vi kørte derop. Det gik stille og roligt. Fint med papir. Jeg skal kræfte med tørt og røm med. Jeg skal tage søs der. Det kan jeg ikke. Nå, vi kom med en bus, jeg ved ikke hvor gammel den var, men overhovedet på tid givet til at den bus der køre. Det var sindssygt, man. Ham der sad bare ret, man kunne ikke se en skid ud af de briller der. Hvis jeg gætter meget forkert, så tror jeg hans brillegræs, det var, for nu ved jeg ikke hvad brillegræs er i dag, men det er så også lige meget, det har slet ikke noget med episoden at gøre her. Vi var deroppe i de der 3 dage der. Ja, det var sgu da meget hyggeligt, men så kom der en på besøg. Og han hed Niklas Jensen. Ja. Fik vi også lige det med. Niklas Jensen. Men med en god kampvægt på 130 kilo. På sådan en normal dag på toilettet, smed lige 8 kilo lort fra sig ned i toiletkummen. Det passer sgu meget godt. Der er sgu ikke meget galt. Men han kører rundt på en eller anden traktor, som han Mikkes farfar ejede. Og jeg tror i hvert fald, han kørte rundt på den i, lad os sige, 2,5 timer. Vi andre kunne slet ikke se fodbold inde i fjernsynet. Så enten mig og Lukas besluttede sig for at gå ud til den traktor. Og så fik den traktor bare en på køleenden, dog. Jeg kan godt se, at den fik over hatten, dog. Det kan jeg kraftedeme godt sige, dog. Og så blev Niklas ked af det, og så han fik hjemve. Og det synes vi var lidt mærkeligt, fordi hvordan fanden kan man få hjemve bare ved at smadre hans traktor. Men så næste morgen, der var det så meget godt, men der kommer en kraftedeme på besøg igen, det er fede svin. Kraftedeme, jeg skal kraftedeme. Og så kom han, jeg tror han var der ikke mere end 3 timer. Vi sad og spiste mormad, skal sige, vi give der fim og rundstykker og kanelsnegl og store baser og franskbrød. Han skulle i hvert fald ikke have noget, han skal sgu da på kur, mand. Men ja, han fik de fleste af sneglene, det kunne jeg slet ikke forstå. Vi andre var meget bedre form, end han var. Det var det største lokum nogensinde at se på 2 ben. Men altså, vi fik så mormad det hele, og så skulle vi så senere hen, skulle vi på Bongland. Ja, det var sgu da meget godt. Jeg tror, vi var på Bongland i 1,5 time. Ja, 1,5 time dog. Fordi Niklas han brokker sig over, at vi går rundt for meget, og fordi han skal slæve sine fede kilo og kræfte med, jeg skal sige med, ja, hvis jeg så med i dag, så fik han en på hatten under, det er helt sikkert. Men han nåede i dag i hvert fald hele vores tur. Så da vi tager hjem, så skulle vi have aftensmad. Så sidder han hissen og piller Lukas i røven med sine beskidte, fede pølsefinger. Og Lukas beder ham pænt om at stoppe, og Niklas vil ikke stoppe. Han fortsætter. Så Lukas bliver sur og går sin vej. Derefter beslutter jeg simpelthen at hælde olie i benzintanken. Så når den traktor starter, så springer helt lortet. Og da han opdagede det fede svin, så kunne han ikke længere køre på den traktor. Og ved jeg er sådan set fuldstændig røv ligeglad. Jeg er monster store skide ligeglad, det kan jeg lige så godt sige dig. Så blev han ked af det og gik hjem. Så der på den sidste dag, da vi skulle hjem, der opdagede vi, at der var smasket lort og blod og bussemænd og for spejle og toiletkummer og jeg skal satme og på bruseren, vedhængende ved bruseren, var der kraften også overdåbet med lort, mand. Altså,
Man skulle kraftedeme tro, der har været en eller anden stor... Man skulle kraftedeme tro, der har været en eller anden... ved jeg ikke, afkart forbi. Ja, afkart. Og stå og smine lort ud over til. Og hvem skulle tørre det op? Det skulle mig, Lukas. Det skulle det fede svin, ikke? Han var taget afsted. Hvis jeg nogensinde ser det fede svin igen, så giver jeg ham sådan ned på hatten, så han sejler 8 meter bagud i lokalet. Det kan I så godt sige dig. Vi stod der tørret op. Vi stod og skrubbede i 2 timer, skete ikke noget. Det der lort, det var bare sådan limet fast på de der plader og sådan noget. Han har det mest knappe lort, jeg kender, dog. Man tror, fuld af lort. Fuld lort, dog. En gang, da vi sad i sofaen, der rejste op, så havde han ikke taget sin bukser på. Så jeg med hans røgsprækker, der var godt fastsiddende lort, dog. Har ikke tørret sig ud af dato. Det er sgu da kraft, den ulykker. Bare. Og så har jeg huller i tænderne 10 gange, mand. Ja, med lort, mand. Dumme svin, der. Så da vi har taget det op, så fik jeg ikke lige fra nogen præmie for det. Jeg vil i hvert fald mene, at vi skulle have en præmie for det, vi har gjort, fordi at samle lort op efter ham, du. Der findes ikke noget værre, du. Så vil jeg hellere springe midt ned i havet til en menneskeædende haj, du. Det er helt sikkert, du. End at stå og tørre det lort der, fordi det er stank som en svinesti, mand. Så er det sgu hjem. Så kunne bussen ikke starte. Og der kommer med nu. Og så, så opdagede jeg det, fordi at der simpelthen ikke var nok strøm på. Vores pædagog Jørgen havde glemt at slukke lyset på bilen. Og så står jeg bare og tænker, det er sgu kraften ikke undre mig. Det er sgu også de briller, han har på, de kan sgu da ikke se meget, kan de? Nej, det kan de ikke. Så da vi endelig fik fået strøm på den, fordi vi skulle have nødhjælp, og vi kom i hvert fald 2-3 timer for sent. Så opdagede vi så ikke, at det slet ikke skyldes elektronikken. Nej, der var ikke nok benzin på. Og så tænker jeg, nu må det kraftedeme stoppe. Det kan da ikke blive værre, det her. Og så, hvad sagde du? Ja, det virker. Så kom vi hjem til Vestskoven igen, som overhovedet ikke ligner en skov, som bare hedder Vestskoven. Jeg kan slet ikke forstå. Så da jeg kom hjem, så vi kom ud med vores bagage, og fint skal jeg kraften være med papir og det hele. Så kom vi kraften med de der kufferter og skidt og lort, hvad folk ellers har lort med sig, mand. Sådan nogle fremarbejderkællinger, og hvad fanden skal jeg give dig? Ej, vi var ikke kun 2-3 på den tur, vi var i hvert fald mindst 10-12 stykker. Men altså, ja,